Er du med? Ja, Tine, jeg er lige her! Går og laver et forsøg eller to. Hvad skal du med dig hen? Jeg glæder mig til at vise Hvor ser jeg, Tine, der er ingen kilome? Dr. Pjuskebus, hey hey, Martin og Ketil, hey hey. Dr. Pjuskebus, hey hey, Martin og Ketil. Det er mig, der leder på kanotur, skovtur, travtur, regnværstur. Og hvis du kunne Troels Signe, der er altså også frøer. så jeg kommer afsted. Hey, Dr. Pjuskebus, hey hey, Martin og Ketil, hey hey. Dr. Pjuskebus, hey hey, Martin og Ketil. Hvis jeg finder et dyr i den fri natur, så vil jeg ikke putte det i bur. Jeg vil hellere fortælle med et par ord, hvad dyret spiser, hvor det bor. Hey, Dr. Pjuskebus, hey hey, Martin og Ketil, hey hey. Dr. Pjuskebus, hey hey, Martin og Ketil. Døde frøer. Og genoplevede frøer. Hey hey, Dr. Pjuskebus, hey. Jeg er Martin. Hey, Dr. Pjuskebus, hey, Martin og Ketil. Går og laver et forsøg eller to. Og det er veldig spændende, kan du tro. Jeg glæder mig til at vise jer, hvad det er for et dyr, jeg har lige her. En hest! Dr. Pjuskebus, hey hey, Martin og Ketil, hey hey. Dr. Pjuskebus, hey hey, Martin og Ketil. Det er mig, der leder på kanotur, skovtur, Men synes du ikke, det var hyggeligt at og hvis der er være en, der er kommet med, så Jo, det var mega hyggeligt. Altså, så er det bare en masse sjovt der. Ej, ja. Det må du gøre igen i morgen. Martin og Ketil. Hvis jeg finder et fri natur, så vil jeg hellere fortælle med et par ord, hvad dyret spiser, hvor det bor. Hey, Dr. Pjuskebus, hey hey, Martin og Ketil, hey hey. Dr. Pjuskebus.